Og godmorgen og rigtig hjertelig velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 20. marts, og jeg har fri fra arbejde i dag, hvilket er mega lækkert. Så jeg tænkte, at vi skulle bage os nogle boller til morgenmad. Jeg har nemlig købt de her fødselsdagsboller. Jeg synes, de er så mega lækre ud, og de koster kun 15 kroner, og jeg havde lyst til at bage boller. Og det, man skal bruge, det er den her bolleblanding, og et æg, og gær og lunken vand. Så jeg vil starte med at tage 3 dl lunken vand i den her skål. Så var det 40 gram gær, der bare skal ned i vandet. Så skal det bare lige opløses. Så skal vi have det ned i skålen og tilsætte æg og posens indhold. Så skal det bare æltes i 5-10 minutter i en røremaskine ved mellemste hastighed. Jeg bruger bare den her. Og den lyd tænker jeg godt, jeg kan skåne jer for. Nu ser det således ud, og så skal de bare deles i 15 lige store stykker og formes til boller og sættes på en bageplade. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Det er også fint. Så det er jo bare at forme dem. Jeg har da fået lidt mel på ærmet. Sådan der, så skal de bare være tildækket i 60 minutter ved stuetemperatur. Og så må jeg bare sige, at den bedste opfindelse, det er seriøst en opvaskemaskine. Jeg har lige sat mig herinde i soveværelset for at gøre mig klar til dagen. Jeg har allerede lagt min foundation, og jeg er lidt i krise i de her dage, fordi at jeg har fjernet min selvbruner. Og jeg har haft det på i omkring en uge snart, og jeg har det så dårligt med det. Og jeg har faktisk overhovedet ikke nogen make-up-produkter til mit ansigt, der er lys nok. Og jeg forstår ikke engang, hvordan mine hænder kan blive så blege. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er jo helt vildt. Så jeg håber godt nok snart på noget dejligt, skønt, solrigt forårsvejr. Det craver jeg ekstremt meget. Og så skal der virkelig arbejdes på den her hudtone. Jeg har da også lige den her bums, der skal dækkes. Den er virkelig krasbørstig. Siden sidst, der har jeg købt en cream bronzer, og jeg har købt den her fra Fenty Beauty. Men jeg købte den online, fordi der var sådan et tilbud, og jeg så valgte den i en farve, der hedder Mocha 03. Og det var så en ret forkert farve. Jeg prøver at få det til at virke alligevel. Det har jeg fundet ud af, der virker indtil videre bedst. Jeg har taget den for enden af min beauty blender på den runde side, og så dubte lidt ind i huden. Jeg er ret sikker på, at jeg skulle have haft den farve, der hedder Amber. Se, så gør det bare ret naturligt. Og lidt i panden, og lidt på næsen. Nå, men sådan der, så kom der lige lidt liv i ansigtet. Jeg skal her kl. 12.30 op og have lavet negle. De ser nemlig således ud. De er vokset rigtig meget ud. Og så har jeg tænkt mig at løbe en tur i dag. Siden sidst har jeg faktisk været ude at løbe én gang. Så i dag vil være min tredje gang, og jeg tænker, at jeg skal prøve at løbe 2,5 km den her gang. Så i aften har jeg en aftale med Katrine, at vi skal hygge hos hende. Og så tager jeg bare lige dagen lidt, som den kommer ellers. Af blush, så tager jeg min helt gamle color palette fra det her BH Cosmetics. Der er alle de her blushes i, og de fungerer stadig super fint. Og jeg tænkte bare til min nye hudtone, der skulle jeg lige finde ud af, hvilken blush, der passer bedst til mig. Nå, der er faktisk noget, jeg også godt lige gad at nævne, fordi før i tiden, da jeg var yngre og lavede YouTube, der var jeg ret sådan usikker på mig selv og usikker på det, jeg lavede, og kunne virkelig ikke særlig godt lide at blive konfronteret med det, hvis nogen spurgte, om jeg lavede YouTube og sådan. Og det var bare et af mine mål, at jeg ikke skulle have det sådan den her gang, jeg startede, og jeg vil også sige, at det er blevet meget bedre. Og generelt er jeg ikke usikker omkring det, jeg spørger eller svarer meget åbent, hvis folk spørger ind til det, og ikke sådan flov over det, fordi jeg føler godt lidt, folk kan have sådan en idé om, at det er lidt pinligt at se YouTube og lave YouTube. Jeg ved ikke hvorfor, om det er en helt forkert opfattelse, jeg har. Men jeg føler generelt, at folk de er, godt kan synes, at det er en lille smule kikset. Indtil videre er det gået rigtig godt, men så her forleden, der var jeg ude for en episode, hvor at nogen sad og snakkede om, hvilken ikke der er ved det modsatte køn. Og både piger og drenge nævnte, at de synes, det var en kæmpe ikke, hvis man sådan lavede sociale medier. Havde en meget åben tilgang til sin egen sociale medier, postede billeder hele tiden af ens mad, og generelt det at være YouTuber. Og dem, der snakkede om det, vidste selvfølgelig ikke, at jeg lavede det tydeligvis, ellers tænker jeg ikke, man havde siddet og snakket så åbent om det ved siden af mig. Men de nævnte sådan, at det var
ja, en kæmpe ikke, hvis man lavede for eksempel YouTube, og ikke rigtig havde noget at filme, hvis ikke det var fordi, man var ude på en masse fede rejser. Og det er jo præcis det, jeg gør. Jeg filmer min hverdag, som ikke er noget særligt. Jeg kunne bare mærke, at det ramte mig, og jeg turde ikke sige noget. Jeg blev helt lamslået i min egen krop, fordi jeg synes, jeg blev så flov over det. Og jeg vidste slet ikke, hvad jeg skulle gøre mig selv, men jeg havde lyst til at forsvinde fra stedet. Så jeg skal virkelig bare lige huske mig selv på, at det er okay også stadig at blive lidt usikker nogle gange, når man bliver sat i sådan nogle situationer, fordi det var jo ikke særlig fedt at sidde der. Ja, jeg kunne bare mærke, at det gjorde mig virkelig usikker, og jeg lige brugte et par dage på sådan at bearbejde det. Jeg kan jo ikke rigtig gøre så meget ved det, andet end bare prøve at tænke, at det er selvfølgelig helt okay, at nogen har den holdning. Det skal de jo være mere end velkommen til. Den der følelse af usikkerhed over det, man laver, det var bare ubehageligt. Så ja, det tror jeg bare lige, jeg vil dele med jer. Men det skal ikke slå mig ud. Man skal være stolt af det, man laver. Reminder. Jeg vil ordne min øjenbryn. Der har jeg nemlig også for nylig købt et nyt produkt. Jeg har nemlig købt den her fra Evia, som er en Lamination Brow Gel i Medium Brown. Har brugt den et par gange. Ved ikke helt endnu, hvad jeg synes. Det er fordi, jeg får produktet alle vejen, og så skal jeg tage det af igen rundt om øjenbrynene, og så forsvinder min makeup lidt. Men lad mig lige prøve at gøre det lidt forsigtigt, for jeg synes, farven er ret god. Og den holder også på brynene ret godt. Men generelt er min øjenbryn jo en lille smule sværere at tæmme. Nej, se, allerede der. Nu ramte jeg lige sådan med en klat. De gange, jeg har fået ordnet min øjenbryn professionelt, har de også sagt, at min øjenbryn er virkelig sværere at arbejde med og styre, fordi hårene har alle mulige retninger. Nå, det bliver ikke bedre, tror jeg. Og det sidste, jeg lige vil gøre, det er at tage min Fit Me puder med min Beauty Blender, og så bare lige markere mine kindben lidt mere. Sådan der. Så er der gået en time, og det er tid til, at viskestykket skal tages af, og bollerne skal pensles og i ovnen. Jeg har faktisk ikke sådan en rigtig pensleting, penslebørste eller hvad man kalder det. Så det bliver bare lige med gaflen her. Sådan der, så skal vi bare have mellem 9 til 12 minutter, tror jeg. Yes. Ind med basserne. Imens vil jeg faktisk lige koge et æg, så det kan blive sådan en rigtig lækker morgentallerken. Hold da op, prøv lige at se, hvor meget I hæver. Til at putte oven på bollerne har jeg selvfølgelig købt den her virkelig lækre Castello Aged Havarti ost, som jeg glæder mig så meget til at spise. Det smager så godt. Og så har jeg lige skåret lidt frugt også. Så er det done. Wow. De fik måske lige et minut for meget. Det går nok. Hey, var de fine. Og så står der, at de meget gerne må pille af på en rist. Ej, jeg håber, de er blevet gode. Så tænker jeg bare lige, at de kan køle af her i 5 minutters tid. Kan vi lige se, om vi kan lave et flot snit i ægget? Er det ikke noget, man kan gøre sådan der? Mm. Skal vi se, om bollerne er blevet gode? Nej, hvad? Det må jeg sige. Det kræver næsten et Insta-billede. Det eneste er bare, at lyset, altså det er simpelthen så gråt i dag. Ej, de er virkelig dårlige, synes jeg. Ej, det er virkelig lækkert. Det er ligesom at bestille sådan en morgenmadsplatte på en café. Jeg elsker det. Det her, det er faktisk meget sødt. Jeg elsker vitterligt alt på den her tallerken. Elsker kiwi. Elsker jordbær. Det er perfektion. Jeg vil ægte give den her morgenmad 10 ud af 10. Jeg er blevet færdig med at spise, og nu vil jeg hoppe i noget tøj, så jeg kan komme op og få lavet mine negle. Jeg har lige modtaget en rigtig spændende besked. Ja, det satte mig lige i mit hoved ud af kurs, men det er muligvis noget med en jobsamtale, jeg skal til i morgen. Ja, lad os få noget tøj på. Jeg har bare lige det her outfit på. Jeg tror faktisk ikke, jeg vil tage ringen på, når jeg vil bare skal op og have lavet mine negle. Men jeg overvejer lidt en, måske en grøn fransk kant, eller en pink, eller måske en rød. Kigger lige på farverne, når jeg kommer frem og tager en beslutning. Men jeg tror måske, jeg er landet på, at det skal være fransk. Med en nice farve, for det er lidt sådan forårsagtigt. Det der lyd, min hals siger, fordi jeg ikke kan bøvs. Ja, og der var den igen. Det er så underligt.
Og igen. Og igen. Og igen. Nå. Let's go. Jeg er ved at fange bussen. Og så håber jeg for én gang skyld i dag, når jeg skal have lavet negle, at min bus ikke er forsinket eller lader være med at dukke op. Bussen er umiddelbart begyndt at køre en omvej på grund af det her byggeri, tror jeg. Nu kommer jeg i hvert fald lige på slaget. Jeg skal være der om 2 minutter. Så skal der kigge på farver. Jeg ved noget grønt. Måske den der grønne. Den der. Hej Julia. Halløj. Du spiser, at vi kommer op. Ja, det er så helt fint. Så er jeg blevet færdig, og så kan jeg også sige, at det er blevet herinde med en blå fransk, og jeg elsker det, det har jeg haft før. Jeg elsker bare fransk kant med en farve. Nå, men så sidder jeg der og får lavet min negle, og så kigger jeg ud af vinduet, bare lige til højre, og så stod Jada der med sin mand og sit barn, så det var lidt sjovt. Jeg var sådan der, okay, what? Nå, nu skal jeg lige ned, jeg mangler en havremælk. Jeg er lige kommet hjem, og jeg har lige taget min computer frem her, for lige at danne mig et overblik over min økonomi og mit budget for den her måned. Og det gør jeg, fordi jeg har fået løn i dag. Dog er der gået noget galt, så jeg har ikke fået hele min løn. Men i den anledning tænkte jeg bare lige, at jeg ville snakke en lille smule om det, fordi jeg fik enten en kommentar eller en besked, det kan jeg ikke helt huske, for nylig fra en pige, der spurgte, om jeg ikke ville gå lidt mere i detaljer med, hvordan jeg ligesom holder styr på min økonomi, fordi jeg har snakket om det før. Det er egentlig bare sådan, at jeg har et Excel-dokument, hvor jeg ligesom skriver ned, hvilke udgifter jeg har, og hvilke indkomster jeg har. Så sætter jeg det ligesom bare op, så den trækker det fra, hvad jeg så har tilbage af rådighedsbeløb. Det er så lidt svært at gøre for mig i dag, fordi jeg ikke har fået hele min løn, og heller ikke ved præcis, hvad jeg kommer til at få, fordi jeg er timelønnet. Sådan som jeg gør det løbende for at holde styr på, hvad jeg ligesom bruger mine penge på, det er at skrive ned hver måned inde i mine noter, hvad jeg bruger mine penge på. For nogen er det vildt latterligt og ligegyldigt, og det er helt fair. Men for mig hjælper det mig virkelig med at danne et overblik over, hvad det er, jeg bruger mine penge på. Så skriver jeg det ned uge for uge. Nogle måneder synes jeg, det fungerer at lave sådan et ugebudget, og nogle måneder har jeg bare mit månedsbudget. Det har jeg haft i den her måned, fordi vi skulle til Paris, så der gad jeg ikke at sige, her må jeg max bruge det. Men forrige måned, der valgte jeg at sige, hvad jeg måtte bruge per uge, fordi det gjorde det lettere for mig at administrere, hvor mange penge jeg brugte. Og det hele bunder i, at jeg synes, jeg bruger mine penge lidt forkert. Hvilket jeg stadig lidt synes, jeg gør for mange penge på ligegyldigt mad og drikke, når jeg sådan er ude. Nogle gange, der synes jeg, det er det hele værd, fordi at det skaber en hyggelig stemning, f.eks. at købe en kaffe to go. Men andre gange, der er det også bare, fordi jeg lidt er sådan sulten for sjov, og så bare køber et eller andet, selvom jeg måske lige har spist. Eller det er bare lige for at give mig selv et visuelt overblik over, hvad jeg bruger mine penge på. Og det synes jeg bare er virkelig rart. Og så går jeg bare lige igennem det i slutningen af måneden og kigger sådan, hvad vil jeg gerne gøre bedre til næste måned? Og hvad synes jeg egentlig er fint at bruge penge på. Nu vil jeg bare lige sige, hvordan jeg gør det. Vær ikke bleg for at skrive, hvis der er et eller andet ønsker, jeg for eksempel skal snakke om, eller tage op, eller sådan noget. Ja, jeg ved det ikke. Jeg synes bare nogle ting, der kan man godt lige tænke sig om at være sådan, behøver jeg det her, eller er det bare en luksus? Og for mig kan jeg godt lide at have den der hverdagsluksus, og købe små ting i hverdagen, der gør mig glad, som for eksempel kaffe eller et pølsehorn. Men nogle gange ville jeg også ønske, at jeg lige havde den sunde fornuft, der sagde, hvis du lige sparede de 1000 kroner om måneden, jeg bruger ekstra på mad og drikke og sådan noget, det kunne faktisk gå til en rejse for eksempel, eller et nyt møbel, eller sådan et eller andet. Så ja, det øver jeg mig stadig i at blive bedre på, bedre til. Nu vil jeg lige sidde her og bruge lidt tid på at kigge på det. Om lidt kommer Philip også hjem fra arbejde, og så får han en ven på besøg senere, og det er derfor, jeg har lavet en aftale med Katrine, for bare at give dem lidt, ja, drengehygge, privat tid, privatliv. Ikke, at jeg ikke må være her. Jeg tænkte bare, at det ville være meget rart for dem, at jeg skred. Ser det ikke bare indbydende ud? Jeg har faktisk siddet på min computer indtil nu. Klokken den er 4:20, så jeg sidder her i lidt over 2 timer. Så jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg kommer ikke ud og løbe i dag. Der havde jeg nok lige sat mine forventninger lidt for højt.
Men jeg har købt de her lys, nogle påskelys. Eller det er egentlig bare nogle gule lys. Og så har jeg spurgt Katrine, om vi skal male lidt påskelys i aften. Jeg har nemlig noget maling her. Så har jeg også købt de her små æg, man også kan pynte op med. Jeg har lige skiftet til et dejligt sæt joggingtøj. Og så har jeg lige pakket et net med de her lys og maling og sådan noget. Og nu er jeg bare til at smutte, og så vil Katrine hente mig. Så er vi tilbage i bilen. Ja. Katrine har lige samlet mig op, og nu vil vi køre samlet mig op. Lød det sjovt? Ja. Og nu tænker vi at køre ud og hente noget mad, og så tager det med hjem hos Katrine og spise det der. Og umiddelbart så tænker vi, Olli, jeg skal have med laks. Ja, også mig. Prøv at overveje, klokken er 17:38, og det er lyst. Ja. Det er så dejligt. Det betyder virkelig, at foråret går os i møde. Så en lille update. Siden sidst Katrine var med, så er hun faktisk blevet single. Ja. Efter et lidt over 2 år langt forhold. Ja. Har du det godt, og du vil godt mod? Ja, ja. Jeg har det skønt. Det er godt. Ikke fordi det var noget dårligt eller noget, men altså, jeg har det også fint med at være single. Ja. Fordi det var jo et rigtig godt forhold. Ja, det var det. Vi er på vej ind i Rødovre Center nu. Ja. Og nu skal vi ned ad trapperne uden at falde ned. Jeg har fået lavet negle der. Ej, de er flotte. Tak. De er meget flotte. Så. Jeg vil gerne have 2 søje. Hvad vil du? Hej, hej. Skal vi sidder i sengen, ikke? Jo. Kan du så ikke se noget? Jo, vi skal da. Ej, se lige hvor lækkert. Mums. Åh, den er god. Den er så god. Skal vi under dynen eller over dynen? Bare over dynen. Du ved ikke, hvad ligger under dynen. Ej, jeg håber. Må jeg lægge den her puder lidt op? Ja, ja, du tager bare puder. Der er også puder her. Den her juice er seriøst virkelig god. Den er så god. Mm. Den har, altså den er... Den er 10 ud af 10. Den er bedre end overarm. Så bagefter har man jo helvede til. Oh. En lille temperaturrej. Mm. Vi sidder altså i kloven og spiser færdigt. Jeg er alt for midt. Og nu skal vi lige se noget sødt noget, der ligger her. No. Se, Mila, se derinde. Se ind i kameraet. Ja. Det er kamera. Milas, sit pote. Ej, hvor er du god. Prøv at se min fødder. Hej, hej. Hold den nu. Ja, jeg holder. Jamen, jeg hedder Emil. Jeg er Katrines lillebror, desværre. Men, nej, det er ikke desværre. Nej. Så, hvor gammel er du, og hvad laver du så daglig? Åh, ja. Jeg er lige blevet 15. Nej, det er en joke. Jeg er lige blevet 23. Så er jeg i gang med at forføre min drøm som skuespiller. Hvis I siger danske serier, så kan det være, at I er heldige at se mig. Nu giver jeg bolden videre, som man siger. Hold da op et lys. Det er godt nok ikke særlig flatterende. Jeg er i hvert fald lige smuttet fra Katrine. Jeg sidder og venter på bussen nu, og klokken er ved at være 9:30. Og jeg kan faktisk mærke, at jeg har det lidt nederen over, at jeg ikke kom ud og løbe nu, hvor jeg havde sagt til mig selv og til jer, at jeg skulle i dag. Men tiden løb seriøst fra mig, så det er lidt nederen, synes jeg. Jeg vil bare afslutte vloggen her, så tusind tak, fordi I har set med. Det er jeg virkelig taknemmelig for. Og så håber jeg også bare, at I har det mega dejligt, indtil vi ses igen i min næste video, forhåbentlig. Hej!